Værsgo. Ej, hvor er det koldt udenfor. Så er I hjemme. Værsgo. Jeg har noget, jeg vil fortælle jer. Jeg er ved at spise. Gå på dit værelse nu. Fuck dig! Sådan der. Hej, det er Ursula. Hej. Hej, hvad så? Altså, de blev mega sure. Skal du ikke komme hen, men jeg gider simpelthen ikke være her mere. Jo, jeg kommer nu. Godt. Hej. Hej. Værsgo. Det må være hende. Kom ind, lad mig ikke høre det. Jeg får det stedet til hen. Hjælp til mig. Men vent ikke der. Nej. Ikke der. Okay. Jeg aner simpelthen ikke, hvad jeg skal pakke. Altså, jeg har pakket lidt, ikke? Men jeg skal også have min trøje med. Så har jeg brug for... Ja, hårlagt, det har du ikke. Jo, du har den der billige hårlagt, ikke? Ja. Og penge. Så godt. Sådan, er det ikke? Værsgo. Kan du ikke have min taske? Jo. Du er væk? Jeg ved, hun er her. Man kan jo se hende i spejlet. Okay. Værsgo. Det er også eller hende. Vel, Det kan jeg jo ikke. det bliver du nødt til. Jeg vælger...